Velkommen til LifePal. LifePal er et komplet sundhedsprogram, der arbejder med individuelle forløb for at hjælpe dig til varige livsstilsændringer. Forløbene tilrettelægges efter dine ønsker og behov. Du får personlig vejledning og coaching flere gange igennem forløbet. Du vælger et af vores 5 spor, der passer dig bedst, f.eks. rygestop, vægttab, alkoholreduktion, mere træning eller sund livsstil. Resten tilrettelægger du selv gennem vores system, og til sidst gennemgås din plan med en professionel fagperson fra LifePal, f.eks. rygestopinstruktør, diætist eller fysioterapeut. I det følgende viser vi trin for trin, hvordan man opretter sig som bruger i LifePal. Vi sender en invitations-e-mail til den e-mailadresse, som du ønsker at oprette hos os, og i den e-mail er der et kodeord, som skal bruges ved oprettelsen. Via linket i e-mailen kommer du til vores startside, og herefter indtaster du din e-mailadresse igen, samt den adgangskode, som var i den invitations-e-mail, vi sendte til dig. Og så logger du ind. Herefter beder vi dig om at oprette en ny adgangskode, som er nemmere for dig at huske. Og vi giver nogle vejledning til, hvordan du kan lave en stærk adgangskode. Så skal du indtaste en del personlig information, som hjælper os i rådgivning og vejledning i dit LifePal-forløb. Du kan indtaste et brugernavn. Det kan være dit eget navn eller et kaldenavn. Vi skal bruge din alder. Vi skal vide dit køn. Vi skal vide vægt og højde. Vi skal vide, om du drikker alkohol, og hvor meget du drikker i løbet af ugen, og vi skal vide, om du ryger. Alle disse ting er vigtige ting for at danne os et billede af din generelle sundhed, vise dig, hvor du måske har brug for at sætte ind, og give dig den bedst mulige coaching i dit LifePal-forløb. Vi skal også bede dig om at acceptere vores persondatapolitik, og alle de oplysninger, som du indtaster i vores system, bliver kun brugt af os i systemet. Vi har brug for at vide, om du lider af nogle kroniske sygdomme, eller om der er andre ting, som begrænser dig i muligheden for at være aktiv. Det er en vigtig del, vigtig viden for vores vejledning. Herefter har vi brug for at vide lidt om din hverdagsaktivitet. Hvor aktiv er du på arbejde, hvor aktiv er du i fritid, og din fysiske aktivitet. I hele det her trin for trin forløb bruger vi data, der passer på mig. Jeg har stillesiddende arbejde, så jeg sætter slideren tilbage på plads ved det udsagn, som bedst indikerer min situation. Jeg er heller ikke særlig aktiv i min hverdag. Jeg går selvfølgelig tur med hunden, men cykelture bliver det kun til et par gange om ugen. Og i øjeblikket dyrker jeg ikke noget fast motion. Disse oplysninger er med til, at vi kan beregne brugerens kaloriebehov. Og det er vigtigt for at kunne give den bedst mulige rådgivning. Vi skal også kende ens vaner med fødevarer. Hvis ikke vi kender vanerne, er det svært at hjælpe med at ændre på dem. Princippet er det samme her. Man bruger slideren og finder det udsagn, som passer bedst på ens hverdag. Vi kan se her, spiser jeg oftere grøntsager end fisk, og jeg spiser frugt dagligt. Det er også vigtigt for os at vide ens søvnmønster, hvor mange timer sover man, og hvad er kvaliteten af den søvn, man så får i de timer. Og til slut er det vigtigt for os at vide, hvad du selv mener omkring, hvor sund du er. Det er tit rigtigt. Alle disse oplysninger giver værdier til, at vi kan lave det, vi kalder vores sundhedsbarometer, som viser din generelle sundhed. Nu skal du vælge spor i et LifePal-forløb. Du kan vælge mellem sund livsstil, vægttab, alkoholreduktion, rygestop eller mere træning. Du vælger det spor, der passer bedst på dig. I forløbet her tager vi vægttab. Så skal du fortælle os lidt, om du har forsøgt at ændre din livsstil før, og hvorvidt du havde succes med det. Vi beder dig vælge 1 til 3 udsagn, som passer bedst på dig, omkring hvordan vi bedst kan hjælpe dig i dit forløb. Det kunne fx være, at der er klare mål, en fast plan, professionel vejledning eller praktisk hjælp i hverdagen.
Så er det tid til at se på fordelene og ulemperne ved at sætte gang i en livsstilsændring. De her udsagn er igen nogle, der hjælper vores fagpersonale til at give den bedst mulige rådgivning, specielt i den første kontakt, hvor det er vigtigt at få sat den rigtige motivation i gang. Vi skal også have dig til at skrive det udsagn eller slogan, som vil følge dig igennem dit LifePal-forløb. Nu er vi nået til at beskrive målsætningen. Jeg starter på en vægt på 92 kg og mener, at en vægt på 82 er passende for mig. Derfor skriver jeg det, og man kan se det med det samme i skemaet til højre. Og derefter vælger jeg den periode, jeg vil bruge på den her målsætning. Og 6 måneder mener jeg er realistisk. Så er der en slider, der indikerer, hvordan jeg tror, jeg vil klare udfordringen, og hvor sikker jeg er på det. Og det er igen en, der viser vores vejledere, hvor fokus skal lægges i den første samtale, de har med brugeren. LifePal deler min 6 måneders periode op i 2 delperioder på hver 3 måneder, og det gøres for at gøre min målsætning om at tabe mig 10 kg mere overskuelig. Nu er vi næsten færdige. Det sidste, der skal gøres, er, at man indtaster det telefonnummer, man ønsker, at vores fagpersonale kontakter en på, og i hvilket tidsrum i dagene mandag til fredag, man ønsker at blive kontaktet. Og herefter vil man blive ført til hovedsiden i dit LifePal-forløb. Nu er du på din LifePal hovedside. Første gang du ender her, vil der være nogle sorte bokse, der forklarer nogle af de vigtigste værktøjer på siden. Den orange kasse er, som der står i boksen, viser din periodestatus. Du kan se, hvor mange dage der er tilbage af din aktuelle periode, og hvad målsætningen er. Vi beskriver også noget unikt i LifePal, det er støttepersonfunktionen. Du kan tilmelde din egen støtteperson, det kan være en arbejdskollega, et familiemedlem eller en veninde eller ven, som kan hjælpe dig. Vi har nogle værktøjer, der viser BMI her på vægttabsbordet, og vi har vægttabskurven midt på siden. Her er der et værktøj, der nemt lader brugeren indtaste sin vægt. Og her for tilfældet skyld viser vi, at jeg retter min vægt til at være 91,5 kg i stedet for de 92, jeg opgav, da jeg startede med oprettelsen. På hovedsiden er der en del værktøjer, der ikke har indhold ved opstart. De værktøjer giver selv indhold ved at benytte kontrolpanelet øverst på siden. Værktøjet kostplan og ugens opskrifter starter uden indhold. Det er selvfølgelig nogle områder, vi mener, at man bør have fokus på, når man har et mål om gerne at ville tabe sig. Man får indhold ved at klikke på ikonet kost øverst på siden, og her kan man give informationer, der hjælper os med at lave et godt forslag til en kostplan. Jeg vil gerne spise 5 måltider om dagen, og jeg skal oplyse, hvilke kalorieholdige drikke, som jeg drikker i løbet af dagen eller ugen. Jeg drikker for eksempel en halv liter mælk om dagen, så det tilføjer jeg her i mit system. Jeg kan også være forfalden til at drikke lidt sodavand, så derfor starter jeg med at skrive det ind her. Nu skal jeg jo i gang med at ændre vaner og har for mål at tabe mig, så derfor sletter jeg det igen. Det kan jeg godt klare af mig selv og stoppe med. Så trykker jeg på gem og får det første forslag til en kostplan. Det er ikke en fuldstændig fastlagt, men giver nogle mængder og nogle forslag til fødevaretyper, som jeg kan holde mig til. Det foreslår for eksempel en grovbøjle eller 2 skiver groft brød og 200 gram frugt til et eftermiddagsmåltid. Det mener jeg, at jeg vil have bedre af at få et andet forslag, så derfor klikker jeg på det og kan gå ind og vælge
med nogle andre forslag af mængder og sammensætninger, som passer til min kostplan. Ligeledes vælger jeg et andet forslag til snacks. Og ændringerne sker på hovedsiden. Fra linket på hovedsiden kan man få vist ugens opskrifter. Det er alle opskrifter, der er lavet af en diætist og fordelt over året, så råvarerne passer til det, der er tilgængeligt. Fra alle spor på Lifepal er vores sundhedsguide tilgængelig. Her finder du artikler skrevet af vores sundhedsfaglige personale, som dækker de forskellige spor, vi har på Lifepal. Der står for eksempel gode tips om vægttab. Vores fysioterapeut har skrevet om træning. Både kredsløbstræning og styrketræning, og du kan bruge både knapperne på siden og menuen i højre for at navigere rundt i vores sundhedsguide. Guiden er et tilbud, som udvikler sig hele tiden, og som får nye opskrifter og nye artikler. Her er en visning af, hvordan opskrifterne er sat op inde i sundhedsguiden. Vi håber med denne video at have givet dig et overblik over, hvordan Lifepal kan hjælpe dig bedst på vej mod en sundere livsstil. Hvis du har spørgsmål eller ønsker du at vide mere, så kontakt os på lifepal.dk eller telefon 71 99 24 39.